Hej, jeg hedder Marie-Louise Wille og er skuespiller. Jeg glæder mig over, at der endnu en gang i år er Copenhagen Stage. Jeg vil gerne se den her Transylvation. Jeg vil også rigtig gerne nå at se nogle af alle de gæstespil, der er fra ind- og udland. For eksempel er der den her Next Day, som er et belgisk gæstespil. Hvem har æren fra Odense Teater? Happy Nation, Katapult i Aarhus, gæster København. For enden af kærligheden, som er et samarbejde mellem Huset Teater og Odense Teater. Og den har jeg set. Den kan jeg varmt anbefale. Der er forestillinger, som er oversat til engelsk. For eksempel Goebbels Lesson. Jeg vil også rigtig gerne nå at se opvisningen i Lems Selvværd på Teater Sort Hvid. Så slutter Copenhagen Stage af med årets Rømer. For eksempel er Soli Deo Gloria Rømer nomineret, og det er den, jeg medvirker i her på Copenhagen Stage. Sidst, men ikke mindst, vil jeg også anbefale at gå til nogle af de mange readings, og selv skal jeg på Husets Teater for at se ny europæisk dramatik, men man kan også se scener fra et ægteskab på Det Kongelige Teater. God fornøjelse!